Third driver, Kevin Magnussen. Degradering. Så klar var dommen over Kevin Magnussen torsdag den 11. december 2014. Jeg er skuffet over, at jeg skal køre Formel 1 i 2015, men jeg er stadig en del af det hele, og jeg er stadig inde i varmen. Men på trods af skuffelsen, så kom den danske tredjekører overens med sin rolle. Det her år kommer til at være et år, hvor jeg kommer til at kigge lidt fra sidelinjen og prøve at lære så meget, som jeg kan fra Fernando og Jenson. Selvfølgelig prøve at hjælpe teamet så godt jeg nu kan med min viden omkring, hvad jeg har lært sidste år, og den bil, der var sidste år. Så det bliver et spændende år. Selvfølgelig vil jeg gerne køre race, men jeg tror stadig, det bliver rigtig spændende at være en del af McLaren Honda. Og sidste år kørte jeg Formel 1-bilen og lærte selvfølgelig en hel masse, men jeg tror, det er en mulighed for at lære nogle lidt andre ting. Jeg kommer til at kunne se, hvordan Jenson og Fernando arbejder. Jeg kender Jenson ret godt, men jeg tror, det bliver en god mulighed for at se, hvordan Fernando arbejder med teamet og sig selv. Så forhåbentlig kommer jeg til at lære en masse af det, og forhåbentlig kommer jeg til at være stærkere i slutningen af året, så når jeg kommer tilbage, så er jeg en mere komplet kører, end da jeg forlod Formel 1. Men lige pludselig opstod der en mulighed. Alonsos test i Barcelona gik skævt, og spanieren måtte forlade banen i helikopter. Alonso forlod senere hospitalet, men blev ikke meldt klar, dermed mulighed for Magnussen.